grænn, grænt epli, grænt epli, grænn froskur, grænn froskur, græn blaðra, græn blaðra, græn vínber, græn vínber, græn skjaldbaka, græn skjaldbaka, græn pera, græn pera, grænt gras, grænt gras, grænt límóna, grænt límóna, grænt spergilkál, grænt spergilkál, grænn flugdreki, grænn flugdreki, grænt lauf, grænt lauf, græn planta, græn planta, græn eðla, græn eðla, grænn bíll, grænn bíll, grænn, grænn.